Jeg har cirka 1 minut nu, før den forsvinder. Nej, så lang tid er den altid endnu ikke. Prøv at se, hvor meget lag. Det er du med arken. Og så drop potsen. Nej, jeg skal... Jo, drop potsen, så kan du samle din griffin op. God idé. Det næste bedste. Problemet er bare, at vi har en i forvejen. Ja, jeg vil... Ja. Så måske...